foran, hvis det er. Nej, det så jeg tørre mig. Er du bange for mig? Nej, nej, det er okay. Jeg er langt.
ele. Hvor har vi lige været med sin uge, det er helt. Kan vi selv få jer til at slå til at hente lige og klappe et øjeblik? Jo, jo. Vi skal snakke. Statistisk. Vi kan da også klappe. Ja, ja. Skal der mere lyd på? Bare lige et håndring. Så ser det ud som om, I er med. Ja, ja, ja. Så må I godt kigge derovre. Så må I godt klappe alt det her. Jeg er bare sgu bange. Hvad er du bange? Tager I lyd nu, Peter? Ja, det gør jeg ikke noget. Jeg var sgu bange for, at du havde taget damen, ligesom du tog dem dernede på Johnny's skole. Så jeg er klar, at jeg har fået en udstilling på den. Så havde det været efter fantasien. Ja, det er rigtig sådan, vi skal være anstændige. Ja. Ja. Nej, jeg har fået en udstilling på de to venner. Ja, det er vist roligt, at vi er færdige. Var det ikke sådan, at spillede sådan en koncert? Jeg skal ikke være der i 14. Så kan vi bare billede. Jeg skal næsten have sammen, jeg spillede med. Jo, det er det. Ja, men værsgo Sonja, nu vil jeg sige det rigtigt. Værsgo Sonja, og tak for godt samarbejde. Ja, det er sort. Ja, det er kan vi sige, at hun er det her, ja. Og Helle, som kigger på skulderen der, så kommer hun på den anden side, nej, på den anden side af dagen. Dagen er det, ikke? Nej, det er den sidste. Og så vil jeg godt komme herovre. Ja, ja, kom. Det er jeg,